Julen den nærmer sig, og jeg er i dag taget i Biltema for at købe julegaver ind til hele min familie. Lad os så komme i gang. Det første vi skal finde, det er til min mand, manden der har alt, en etanolpejs. Jeg havde tænkt mig, at jeg skulle forære ham i år. Så lad os prøve at se, hvor at, de gemmer sådan en henne. Den skulle være lige her. Yes, etanolkamin. Ja. Det tror jeg, han bliver glad for. Lige hjem i stuen med den. Super. Så skal vi finde en gave til min mor, og hun skulle have en kabinekuffert. Den skulle ligge på fritid nummer 42. Fritid, det er lige herovre. Kom. Lige præcis. Der var sådan en her. Så med hjul på. Yes. Det skal min mor have. Op med den. Så skal vi også have en julegave til min forældres hund, Charlie. Og han skal have nogle tykkepinde og en lille legetøjsgås. Sådan en rigtig irriterende legetøjsgås her. Og så skal han have nogle tykkepinde. Så er nogle her. Så nogle, der også fungerer som tandbørstepinde til hundene, så han får renset tænderne. Det var julegaven til ham. Godt. Så har vi det. Så skal vi finde en julegave til min datter. Og hun skal selvfølgelig have en eldrevet legetøjsbil. Det bliver hun altså nødt til. Sådan en her. Sådan en bliver hun altså nødt til at få i julegave. Til min svigerfar. Han er glad for at gå på jagt, så han skal have en kikkert, og den skulle ligge på fritid nummer 27. Så det må være lige om. Sådan en her. Fin lille sag her. Det må være den, han ønsker sig. Så kan han rigtig fange nogle fasaner. Nu skal vi se. Min tante skal have et trådløst stegetermometer. Og det finder vi på fritid nummer 19. Så lad os lige gå og se, hvor det er. Det er den her vej her. Så er vi i hvert fald ved grillområdet. Så skal vi finde et stegetermometer. Det ser ud som om det er det her. Trådløs stegetermometer. Det ønsker hun så. Yes, det kan ikke være anderledes. Videre. Så skal jeg bruge noget hesteudstyr til min lille kære niece, som er begyndt til ridning. Og hun ønsker sig sådan et strilesæt, som de også skulle have. Lad os lige se. Et hesteplejesæt. Det må være det her. Ej, hvor er det fint, hva'? I lyserøde farver. En striletaske, den skal hun da også have. Altså, prøv lige at se, hvor fint. Den må vi have til hende. Den tror jeg, hun bliver glad for. Og så skal vi finde gaven til min far. Og min far, han er meget glad for værktøj. Han er faktisk næsten en mand, der har alt i værktøj. Men han ønsker sig en slagbordmaskine. Hvad det så end er, noget med slag i. Og den skulle ligge på værktøjshylde nummer 26. Og det tror jeg er lige hernede. Lad os prøve at kigge på det. Den hedder 1777. Det var ikke den. Jo, 1777. Slagbordmaskine. Det er simpelthen sådan en her. Ja, jamen altså. Så bliver min far også glad. Så tror jeg, vi har været hele vejen rundt. Det skulle blive godt med en lille kaffepause. Så er det bare tilbage at komme hjem og pakke julegaver ind. Og jeg vil bare ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul herfra.